Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokken og Jomfruen. Kronborg, I jagter to utrolig vigtige point på tirsdag. Hvad forventer du af kampen? Ja, det er to vigtige point hver gang vi spiller lige nu, fordi rækken er så tæt, som den er, og vi er rigtig gerne vil i top 4. Og det her det er en af vores direkte konkurrenter, så vi skal se, om vi kan fortsætte den her gode stime, vi har været inde i. Jeg synes, vi har vist noget rigtig stabilt spil her på det sidste, og det skal vi se, om vi kan fortsætte med BSV. Det er jo egentlig også lidt en generalprøve i forhold til semifinalen mod, eller i pokalturneringen. Skal I ud og vise, hvem der er ovenpå? Og det ved jeg ikke, om vi skal tænke så meget over. Vi går som sagt benhårdt efter den her top 4 her, for point med over i slutspillet, og vi fokuserer på den kamp på tirsdag først, og så kigger vi længere frem på et andet tidspunkt. Vi skal forberede os fuldstændig, som vi plejer at gøre, når vi skal spille kamp, og det er både på os selv og på BSV. BSH, de har jo så spillet lidt svingende på det seneste. Tror du, at jeres seneste stabilitet det bliver en faktor i kampen? Ja, men jeg skulle lige huske på, at de har slået henholdsvis Meldsungen på hjemmebane og Skjern ude, så de kommer også med to rigtig, rigtig stærke sejre i bagagen. Så det bliver to formstærke hold, som møder hinanden i forhåbentlig en brav af en kamp, og forhåbentlig så er det også, som trækker os ud af det sejre lidt.